I dag spiller vi One Speed Keyboard Escape. Og som sagt har jeg spillet det meget. Igen. Ja, med dig igen. Vi har optaget sådan 4 videoer i dag med dig. Lidt mere. Vi har uploadet sådan 4 videoer i dag med dig. Og i min sidste One Speed Keyboard Escape, så var jeg med til et BBNO koncertagtigt. Ja. Baby-nummeren. Ja, BBNO. Lucky, skal jeg blive i verden 1, eller skal jeg gå i verden 2? Fordi i verden 1 kan jeg klare alle baner, i verden 2 er det svært. Okay. Du bestemmer. Jeg vil sige, du bliver her. Så bliver jeg her. Selvom man ikke får særlig mange wins. Og hvis der er ikke nogen, der har været i verden 2 før, så lad mig lige vise, hvordan det ser ud. Det er ret svært. Lucky, jeg prøver lige at beat verden 2, eller jeg kan kun nå til nummer 3, men nogenlunde. Jeg kan ikke engang klare 2'eren næsten. Men jeg fik ikke fået det her. Jeg døde. Hvor meget speed har du? Jeg har... Nej. Ja, jeg har 161 trillioner. Jeg har... Nej, hvorfor gik jeg ind? 31. 31. Altså, hvor kigger du henne? Er det nede der, hvor der står speed, eller your max speed? Fordi at... Hvor der står speed. Jeg gik ind i... Jeg tog til... Så. Okay, bare gå derind, fordi der er jo 2 steder, der står speed henne. Hvad? Jeg overlevede det. Jeg gik ind i koncert. Okay. Ja, fedt nok. Hvor lang tid er der til, der kommer en? Ja, du har der kommer en koncert. Ja, hvornår kommer der en? Ja, jeg ved det ikke. Det står der. Det står der ved den der scene. No! Jeg blev kigget. Okay, fantastisk. Du er allerede kigget. Jeg går tilbage til verden 1, fordi jeg kan virkelig ikke klare verden 2. Eller ved du hvad? Vi går i Baby No Money's verden. Eller verdenene. Nej, verden. Ja, verdenen. Jeg kan heller ikke tale i dag, som sagt, det er 9:00. Om morgenen. Hvornår var vi at spille? Okay, det lægger lidt. Okay. Ja, for mig, der... Oh my god, det lægger. Nej, jeg er død. Yes. Okay, mit internet skal genstartes. Så jeg tænker, vi vender tilbage, når mit internet er genstartet. Så stopper.